Sidst testede jeg Madcats 8 Plus Advance Røde Mus Rad Pro X3 Supreme Edition. Det er den, vi har fået at lege med. Jeg synes, vi skal pakke den ud og se, hvad der ellers er. Jeg har testet Supreme her, og det er en mus bestemt i den dyre ende. Men det kommer vi tilbage til lidt senere. Den ser lidt klodset ud og er lidt specielt i dens design. Og min første tanke var også, at den var meget anderledes, end hvad jeg var vant til. Lidt overvældende faktisk. Der er så mange dele, og hvad skal man bruge dem til? Det virker helt unødvendigt. Men der er bestemt en pointe med galskaben. Der er mulighed for at samle og lege med rigtig mange dele. For den har virkelig, virkelig mange muligheder for at tilpasse højde, længde og meget andet. Den har en DPI op til 16.000. Der er mulighed for at gemme 10 profiler på den. Jeg fik desværre ikke leget så meget med profiler og makros osv. Windows blokerede simpelthen softwaren til den, og nogle antivirus sagde også mig usikker. Scrollhjulet er mulighed for at blive løftet op, så man har lettere ved at vippe med det. Der er mulighed for at skifte scrollhjulets overflade ud. Der er to i hård metal, en sort og en sølv. Den sidste er en gummioverflade. Knappesektionen på siden kan også skiftes ud. Der er en smal og en lidt bredere, hvis du har brug for en lidt bredere mus. Hele konceptet med Supreme er, at man kan lave den om, som man vil, så man virkelig får en mus, der passer til dig. Du har mulighed for at skifte bunden med to keramiske glideplader for at få et bedre overfladefil. På den måde kan du finde ud af, hvad der passer bedst til din musemåtte eller det bord, du bruger. Der er tre muligheder til din håndflade. En, som er lukket, en, som er lidt åben, og en, som er lidt højere. Det er især lækkert, at de kan tippes. Det giver lidt mere komfort til hånden, og gør, at hånden hviler bedre på musen. Der kan også justeres, hvor lang musen skal være med de her. Men hvad er min generelle oplevelse så? Ser man bort fra, at jeg kunne teste softwaren, så var alle funktioner, den havde, bare i sig selv overraskende lækre. Det har været en sand fornøjelse at teste den her mus. Der er så mange muligheder og så meget at lege med. Den ligger i den dyre ende til 1850 kroner, men det er bestemt også pengene værd. Man kan nemlig lave den lige, som man vil have den. Jeg siger virkelig mange tak for, at Madcats har sendt os den her mus, vi kan få lov at teste. Det har virkelig, virkelig været fedt.